Jeg hedder Martin, og jeg kommer fra Den Sorte Skole. Jeg hedder også Martin, og kommer også fra Den Sorte Skole. Vi mangler desværre Simon i dag. Ham her, som er Simon, når vi kommer på scenen. Han har to pladespillere, Martin har to pladespillere, jeg har to pladespillere. Det vi laver, det er, at vi spiller live på seks pladespillere, hvor vi sammenstykker små brudstykker af musik fra hele verden til vores egen musikalske mosaik. Det vi skal lave i år, det er, at vi skal lave 40 års Roskilde-historie på seks pladespillere live. Det er lidt som at et af de der, man kunne vinde i Anders Sandblad, der var lille, hvor man kunne røve en slikbutik på et minut, ikke? Hvor man tænker, åh, så skulle jeg have det og det og det og det, og det var selvfølgelig det første, vi tænkte. Ja, det er jo noget helt utrolig ære for os at få lov til at dykke i Roskilde-arkiverne. Så er det jo fantastisk, altså hvor mange får muligheden for at tage de to bedste minutter fra alle andre koncerter, og så spille dem i en kæmpe ros på Roskilde Festival. Det er jo helt unikt. Det var onsdag aften. Det var sidste aften, inden scenerne åbnede. Og det var solnedgang, og det var helt fantastisk setting på alle måder. Vi startede koncerten med at råbe, at Roskilde Festivalen starter her. Og det gjorde den så op, fordi der dukkede 7.000 mennesker op, som sprang rundt inde på det der skateboard herhjemme. Og det var, ja, det var måske den vildeste koncert nogensinde. Det var helt klart den største oplevelse for os på skatescenen. Og så kom vi så endelig ind i varmen sidste år. Men det var også en kæmpe oplevelse. Og igen var vi helt overvældet af, hvor mange mennesker der var, og hvor mange mennesker der kendte det, vi lavede. Det har været rigtig vigtigt for os at prøve at lave blank tæppe, og så lytte alt med friske ører. Noget af det, der har været sværest, det har været noget af det, der er allermest populært i øjeblikket, det er indie-rocken, som har på en eller anden måde vist sig at være meget svært tilgængelig for os. Vi skal hele vejen rundt, og der er nogle oplagte ting, vi ellers aldrig ville bruge i vores normale set. Vi får lov til at bruge hits på en helt anden måde. Vi får lov til at høre Metallica og Prodigy og you name it. Det har også været vigtigt for os, at det var en balance mellem genkendelighed, som samler folk, og så også lige præcis noget af det, som Roskilde er rigtig god til at udfordre. Det man kan forvente sig, det er, at vi laver en kæmpe fest for alle, hvor at fortiden den bliver sammensmeltet med nutiden, og det peger forhåbentlig langt ind i fremtiden for det fællesskab og begejstring, der ligger i Roskilde Festival. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig vanvittigt, og vi glæder os virkelig meget til det.